Det er da godt vejr til min fødselsdag. Ja, det gør der. Det giver da 100% godt vejr. Jeg siger, der kommer lidt regn, men det er mig, der er fødselsdag, så selvfølgelig kommer der godt vejr. Det skal der komme. Altså, ellers er vejret helt udskidt, mand. Altså, lige nu er der dårligt vejr udenfor. Selvfølgelig bliver der godt vejr til min fødselsdag. Og have shorts på alt muligt godt. Husk det. Shorts på den 31. august. Shorts på. Husk det.